Definitionen af en vektor. En vektor har både en retning og en længde, og en vektor kan også parallelforskydes, det vil sige, at den kan afsættes fra et vilkårligt punkt. Længden af en vektor. For at finde længden af en vektor, så skal man tage kvadratroden af dens x-koordinat i anden plus y-koordinatet i anden. Og vi har taget et eksempel, hvor vi har sagt, at x-koordinatet er 2, og y-koordinatet også er 2. Det vil sige, at vi tager kvadratroden af 2 i anden plus 2 i anden, og det giver så 2,34. For at finde skaleringen, så skal man tage vektorens længde her, gange, og det er jo så gange med hver af vektorens koordinater, som er 1 og A2, og der skal man gange skaleringsfaktoren på, som er x. Det vil sige, at vi ganger x på her, og vi ganger x på en herinde. Okay, nu er det til addition og substitution. Ved addition, der tager vi vores koordinater, så vi tager x1 og y1 hernede, og det plusser vi med x2 og y2. Så vi får x1 plus x2 her, og y1 plus y2. Ved substitution, der gør man det samme. Vi har vores koordinater hernede, vi har x1 og y1. Der minuser vi bare i stedet for, og så har vi stadigvæk x2 og y2 herovre. Og så til sidst, der får vi så x1 minus x2 og y1 minus y2. For at finde en vektors skalarprodukt, så har vi vektor A, prik, vektor B. Og det her, det er et prik, og det er ikke et gangetegn. For man kan ikke gange to vektorer sammen. Så først så har vi A1 her, og vi har A2 her. Og så har vi igen prik, som ikke er et gangetegn. Og så har vi B1 og B2. Man kan ikke gange to vektorer, men man kan godt gange deres øverste og deres nederste koordinater her. Så det vi gør, det er, at vi tager A1 og ganger det med B1. Og det plusser vi så med A2 gange B2. Og så får vi skalarprodukter. Projektion. Vi har valgt at tage projektionen af B på A. For at finde det, så tager vi heroppe skalarproduktet af vektor A og B. I det her tilfælde der er det 16. Og hernede der tager man længden af vektor A i anden. Og det ganger man vektor A på. Vi har valgt at sige, at vores vektor A den er 5 og 2, og vores vektor B den er 3 og 2. Derfor får vi 16 op i skalarproduktet. Og for at finde længden af vektor A, så tager vi 5 i anden plus 2 i anden, da det er vores koordinater her på vektor A. Og det tager vi kvadratroden af. Da vi så skal have vektor A i anden, så skriver vi anden her og her. Og derfor går kvadratrod ud med i anden. Så vi ender med at have 5 i anden plus 2 i anden, som giver 29. Og derpå der skulle vi gange vektor A, som er 5 over 2. Og derfor får vi 16 over 29 gange med 5, og 16 over 29 gange med 2. Og til sidst der får vi så 80 over 29 og 32 over 29.